Ja, og som I kan se her, så har vi den her knap. Det betyder, at den køler beholderne her, så vi ikke har en gammel softice om 3-4 timer eller rådden. Og når man trykker på auto her, så styrer den det hele selv. Og her hvor der står 1 grader, det betyder koldheden i beholderne her. Og den her, det betyder hårdheden på softicen. Og den her, det betyder hvornår den er klar. Så når den så er helt herovre, så er den klar til at give softice. Og det ikon betyder, at kompressoren kører nu. Og alt er som det skal være. Lige om lidt, så er vi klar til at give noget softice.